nu klokken 20. MAB News. God aften. Og nu skal vi hen til vores reporter Benjamin og se, om unge danskere har Europarekord i druk. Jeg snedes tæt på et hus, hvor unge børn de sidder og boller hinanden. Der er meget høj bas. Det er fantastisk, at unge mennesker fra 12 til 14 år kan finde på sådan noget. De boller konstant. Jeg har faktisk fået fat i en, der faktisk har bollet 20 i dag. Det er helt mørkt. Men vi prøver at zoome tæt på, så kan vi se ham. Vi kan se ham. Der boller de boller. Det er pædofiler. Altså, det er sindssygt. Og der kan man se, de leger fangeleje. Jo, for satan, det er klamt. Jeg knipper det. Det her er selvfølgelig, det her er som sagt et helt tilfældigt hus. Med knippesyge børn i. Det er fantastisk. Prøv at kigge ind ad vinduet. I går var han langhåret. I dag er han korthåret. Det er sikkert, fordi han har knippet ham. Prøv at se. Nu knaller det. Nej. Prøv at kigge. Prøv at se. De boller stadig. De boller så det. Det er fantastisk. Optagelse slut herfra. Vi kommer efter. Herfra siger MAB News tak, og have en rigtig god aften.